så bare vente her, og hvad sker der så? Det ved jeg ikke. Nu så får jeg fuld liv, tror jeg. Får jeg så ikke fuld liv? Jo, nu har du fuld liv. Har jeg? Dræbte en. Dræbte jeg ikke en til? Så du dræbte en. Der var 3 Venom. Jeg dræbte Venom! Nå, det gjorde jeg. Det var jeg gjort. Det var en anden, der tog dit kill. Ja, jeg skadede ham mega meget. Dræbte jeg ikke en der? Sådan. Vandt vi? Ja, I vandt. Yay! Woohoo! Du kan trykke rund. Rund. Og så firkant. Halløj alle sammen, der ser med derude. Halløj. Det er den samme bane. Lige meget. Hvem skal du have på? Hvem skal du have på? Holgate. Skal der have hulk igen? Og du kan også have Venom på. Ja. Ja. Hvem tager du på? Hvordan tager jeg på? Du skal gå hen på den. Så er du Venom. Så firkant for at have ham på. Firkant. Jamen, jeg ved ikke, hvordan. Kan jeg ikke? Firkant! Ja, men det er på grund af... Du skal trykke firkant for at du gerne vil have ham. Jamen, jeg kan ligesom ikke finde ud af... Firkant! Skynd dig! Sådan. Men det var på grund af, at jeg ville prøve at se, om jeg kunne få Captain America fra Duland. Skib, siger jeg. Jeg er kun 3. Hej, vi. Er han god? Jeg tror du han er super attacker. Jeg ved ikke. Nu kan du tage til Captain America på. Du skal bare gå ind på Captain America. L2. Se. Firkant. Så er det Captain America. Du prøver at trykke R2. Prøv at trykke R2. Det er fordi du har skjold. Så ikke tryk L2 fra.
Ikke tryk L2. Det er så slå. Ja, kast. Og prøv at trykke L1, så kaster du med det. L1. L1. Ja, prøv at trykke L1. Du har 650 liv, når du Captain America. Kan jeg gøre det flere gange? Ja. Meget liv har jeg. Jeg har nærmest intet liv. Du har 77 liv. Du healer. Er det dernede, der er mit liv? Ja, det der nu. Det er dit liv. Yahoo. Kan jeg få mere? Det er fordi, den lige skal vente. Ja, tak. Jeg skal helt derovre. Igennem her. Ja, jeg ved det. Det er i hvert fald bare hen til dit hold. Hvad siger jeg? Det er din holdkammerat, du har. Ja. Den der ser fed ud. Altså dem skal beskytte. Ja, det er den, vi skal beskytte. Du kan Er bare det dræbe. ikke de røde, vi skal dræbe? Jo, alle dem, der har rød over, så det er dem, du skal dræbe. Det er det OP. Hvad er det? Det er OP. Det der var en super attack. Nej. Der er en. Det der. Du dræbte med skjoldet. Ui, man. Så. Hvordan? Den til panter. Men det er jo også det, jeg prøver på. Der er 3 efter din panter. Lige der. Han døde. Det var nok for den her video. Vi håber, I kunne lide den. Ses til næste gang.